slutter lige første del af med en seddel, der hedder Vi siger nej, nej og er der nej. Og det kender vi jo godt. Den laver vi som en musical. Niels, du starter. Vi siger nej, nej og er der nej. Og vi starter scenen i stemmeboksen. I stemmeboksen. I stemmeboksen. Ja, tak. Er det herinde? Ja. Og husk, det er en musical. I synger kun på de emotionelle højdepunkter. Skal man stemme ja? Skal man stemme nej? På en måde ja, på en måde nej. På en måde blank. Jeg er blank. Jeg er blank. Så derfor stemmer jeg blank. Men alligevel, jeg stemmer. Tak, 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 tak. Hvad stemmer man, når man ikke ved? Man må ikke tale sammen fra en stemmeboks. Man må ikke tale sammen i en boks. Men hvis den store, store kærlighed fra boks til boks, så må man have lidt hjælp fra boks ved siden af. Gertrud! Gertrud! Jeg vidste, du var her. Og jeg, at du var der. Du prøver på at fange fyre her i stemmeboksen. Jeg ved I stemmeboksen. Jeg ved det. I stemmeboksen. Jeg ved det. Jeg er så ensom. Tak for den. Jeg går ud af stemmeboksen igen. Jeg bliver rimelig vild. Jeg magter ikke se ham, den flotte fyr. Nej. Han er min eneste, min vældige. Og skriv det nej. Nej, jeg kom til at skrive ja. Nej. Så lån et nej af mig. Ja, tak. Tak skal I have.